Velkommen til i aften. Og især velkommen til jer tre. Mange tak. Og den her samtale, det bliver sådan en samtale, hvor vi skal være nysgerrige på sport, og hvad sport kan lære os lidt om livet. Og det vil vi komme lidt ind på her igennem din historie, Moses, og jeres historie. Vi skal lige give dem velkommen. Det er Moses Opondo, Bastian Emil Goldsmith og Brian Holm. Giv dem lige en stor hånd. Vi har cirka en time, hvor vi skal snakke sammen. Og det kan være alt mellem himmel og jord. Lige fra cykelsport til fodbold. Og vi skal lige lære lidt først at kende. Og vi starter lidt ud med Moses. Men vi skal lige hurtigt, meget kort, høre lidt om jer to derovre i den grå sofa. Vil I gerne præsentere hinanden? Så Brian, du præsenterer Bastian Emil, og Bastian Emil, du præsenterer Brian. Hvem I er? Bastian starter, så kan jeg give igen, hvis jeg gør det ordentligt. Det er fordeling. Nej, det er fordeling. Jeg vil sige, Brian... Gør dig umage. Brian er jo tidligere professionel cykelrytter. Dansk mester, kørt Tour de France, kørt Giro d'Italia, kørt verdensmesterskaberne. Så har du været sportsdirektør. Du har vundet over 40 etaper i Tour de France som sportsdirektør. Og udover det, så er du min gode ven. Jeg lytter til dig hver dag, lytter til dine råd. Nogle gange er de gode, nogle gange mindre gode. Men en ting, jeg vil sige, er, at du er en hård mand. Og jeg vil kalde dig lidt sådan jerngeneralen. Man får at vide, hvis man slækker lidt på det. Den anden dag havde jeg sendt vores program. Vi har det her radioprogram, Café Eddie. Jeg havde sendt det et par dage for sent, og du mente altså, at nu var jeg ved at kaste hele mit arbejde og mit liv over bord. Og jeg kan også sige det på en anden måde. Jeg kan huske en gang, vi var i Belgien for at følge et cykeløb, Grand Prix Denang hedder det, i Nordfrankrig, som blev kørt i sådan meget brutalt brudstensterræn. Og vi var mødtes nogle dage forinden, men om morgenen, vi havde været ude og få nogle øl med nogle belgiske seniors, og vi havde måske lidt tømmermænd, især Brian, og vi holder så ind ved en kiosk på vejen, hvor du beder mig om at købe cola med. Jeg skal ind og proviantere, men de har sådan en kildevand inde i kiosken, som jeg enormt godt kan lide. Chaudfontaine hedder den, med naturlig brus fra de belgiske Ardenner. Og det tænker jeg så, Brian skulle prøve det her vidunderlige, naturlige brus uden noget. Og så kommer jeg ud i bilen med det til dig. Kæft, du blev sur over, at det ikke var cola. Og så talte du faktisk ikke til mig i halvandet døgn. Udover, når vi skulle arbejde, og overdriver ikke. Og vi kommer så om eftermiddagen her til det sted, der hedder Denang, som er et gudsforladt sted for at bruge det ord. Altså ikke et lykkeligt ansigt, ikke en åben butiksfacade, alle ruder knust, et forfærdeligt hotel. Og her skal løbet så foregå næste dag. Jeg ved godt, det er en lidt lang introduktion. Det er lidt kortere. Men som vi kommer ind i det her barske terræn, så begynder Brian at blive glad igen. Og vi kommer ind til hotellet. Der står sådan en receptionist. Hun gider ikke engang kigge op på os, når vi tjekker ind. Hun står bag sådan nogle glas, plastik-ting, der hænger ned, fordi det corona er lidt kølvandet på, men der er aldrig kommet ned. Og der kører sådan nogle katastrofenyheder med oversvømmelser og død og ødelæggelse over hele verden. Og du bliver så mundt, og du giver hende drikkepenge. Og jeg tror, det er det her med at trives i det barske og trives i hårdhed. Og der, hvor andre begynder at føle, at paraderne falder ned, og man begynder at blive vakle i sindet, så har du opbygget gennem dit liv og gennem din gerning en robusthed, som jeg virkelig ser op til, og som jeg forsøger hver dag, når vi taler sammen, og kan absorbere lidt af det, og få lidt mere af den her modstandskraft i sådan en hård og uretfærdig verden. Udover at være historiefortæller og anekdoter, så hvem er Bastian Emil så for dig, Brian? Jamen, det er nok den ven, jeg har, der er mest forskellig fra mig selv. Bastian, han er vokset op på en præstegård i Lyngby. Jeg var sammen med Bastians mor i går. Hun er præst. Og jeg kommer så fra Amager, det værste miljø fra 70'erne ude på Amager, er jeg vokset op. Så mere forskellig kan man nok ikke være. Og meget ordentligt. Det var først for nylig, var det podcast. Jeg har hørt dig i hvor lang tid har vi kendt hinanden? 5-6 år.
Jeg hørte Bastian bande en gang nogensinde, og det kom simpelthen bag på mig. Du sagde, for fanden, jeg blev helt forskrækket. Det var fordi, jeg så, at du havde kodet mit navn ind som Sebastian Emil, og vi har været kendt hinanden i 6 år. Jeg så du hed Sebastian, så viser der, fandme, han hedder Bastian lige pludselig, ikke? Og så også et lortnavn, ikke? Altså, man kan ikke huske det. Men jeg havde så egentlig hørt om Bastian. Jeg har lavet noget podcast, der hedder Radio Godefro, og nogen siger, det er et unge talent, der kommer. Du hører altså unge talenter, ikke? Og så omstændighederne at gøre, hvor langt er det 5-6 år siden? Jeg kan ikke huske det. Jeg skal være med noget morgen-tv fra København, fra Tivoli. Og det er jo klokken ged om morgenen, man skal være der, ikke? Der står ingen klokken 5:30 og sådan noget, ikke? Man er godt klatret, når man står der. Og vi skulle være 3 gæster i programmet, og den første, jeg møder, det er så ham der, julemanden. Altså, han er klædt ud som julemand, eller Danish Santa Claus hedder han, med Dannebro i hele Femøren og klaphat, og jeg bliver helt forskrækket og ser, at ham nu skal være i studiet den torsdag. Og den anden, det er Sebastian Emil, der står i jakkesæt. Du kunne ikke overskue det. Og jeg kunne simpelthen ikke overskue det. Det er ligesom, jeg tænkte, det er min revisor, jeg har. Altså, jeg kunne sikkert over en advokat. Og vi har for så overstået det her Godmorgen Danmark, går ud og går ud igennem Tivoli, og så spørger han den, så at vi går ud samtidig, og han siger, så må jeg lov at ryge en cigaret. Jeg tænker, hold da kæft, det var tidligt, klokken 7 om morgenen at ryge cigaretter. Det var godt nok. Og han tager så sådan et cigaret-etui ud, og åbner det sådan meget, meget sirligt, og tænker, har der cigaret-etui? Jamen, det er i sølv. Det laver en tysk panservagn, der kæmpede ved Stalingrad. Jeg siger, wow, jeg giver lige en kop kaffe over, en kop morgenkaffe, det skal jeg have med om. Jeg tror snart, vi skal have en ende på den her historie her. Ja. Men så viser det sig, at Bastians tipoldefar har været borgmester i Hamburg. Sindssygt historie, den skal jeg spare jer for. Og så har Bastian tidligere været model i Paris for Gucci eller et eller andet. Balenciaga, hvor han jo blev fyret, fordi han havde været i byen. Til morgenfest. Han begynder så at skrive om cykling, og så begynder vi at lave de her. Han har altså interesse for cykling, og kan så se, at han bidrager til cykelsporten et eller andet, som os, der lever i den, ikke har. Han ser ligesom lidt fra helikopteren ovenfra og ned. Og så de der forskelligheder for de fleste sportsfolk. Vi tænker nogenlunde det samme, sådan sportsfolk, og med at stå op om morgenen. Vi har en disciplin, når man går sulten i seng og alt det her. Og så kommer der sådan en flanør-type her, som jeg aldrig har oplevet før, og som der i øvrigt i aften skal være discjockey på et diskotek. Så jeg har sådan flere, altså med cykelsporten, og har været model, og så de her, der begynder at digte. Det er godt, Brian. Meget dragende personlighed. Så vil vi også komme ind på, hvor alsidige I er. Jeg skal nok stoppe. Tak for den præsentation af hinanden. Vi kommer tilbage til jer senere, så skal vi nok dykke mere ned i det. Men tusind tak. Vi lader os køre videre på Moses. Udover at være en Superliga-spiller fra Fredericia og fra Uganda og har boet i Danmark nu, siden du var 2 år, ikke sådan det var? 3. 3 år? Ja. Hvem er du så, Moses? Jamen, hvem jeg er, det er et spørgsmål, jeg ikke kan svare på. Jeg tænker ofte over det. Måske mere om, hvordan du kom til sporten. Så. Ja, jeg er vokset op kort i Uganda, og så tog min mor til Danmark, fordi hun mødte en mand. Og så kom jeg... Hun tog faktisk afsted 1 år før jeg tog afsted. Men så har jeg boet i Danmark siden. Jeg er 28 år gift og har en datter, Ellie, 2,5 år. Og ja, jeg har spillet fodbold hele mit liv og har ikke lavet andet. Har tænkt mange gange på, om man skulle noget andet, men det er jeg ikke kommet til endnu, så det er kort om mig. Kort om dig. Hvis du er klar på det, skal vi så sådan høre lidt mere om hvorfor du lige præcis er endt der, hvor du er, og ja, hvad du kan bruge sporten til i dit liv, hvor du føler, at det giver dig en reel værdi, måske, for at have et fællesskab i den klub, du kommer. Ja, lad os starte med spørgsmålet af, at hvorfor dyrker du fodbold? Det er jo lidt en sørgelig historie, fordi at, det kom så af, at min mor hun havde det rigtig svært ovenpå, og
kommet til Danmark helt alene. Gift med en dansk mand også, og vi fandt så ud af, min mor og jeg, at det gik ikke så godt. Jeg havde det rigtig svært under ham. Han var meget... han havde militær baggrund, og han var meget streng. Ikke at han slog eller noget som helst, men det trives jeg ikke i. Så hun blev skilt fra ham, og så gennemgik hun bare en hel masse problemer, og var også ude i noget alkohol, ikke misbrug, men bare drak rigtig meget. Så en af grundene til, at jeg startede med at spille fodbold, det var faktisk for at komme ud af hjemmet og være væk fra min mor. Fordi at den sorg, der sådan var, og smerte ved at se sin mor have det rigtig skidt, det kunne jeg ikke holde til dengang. Så jeg var ude at lege med alle mine kammerater, og var altid hjemme hos folk og prøvede så meget som muligt ikke at være hjemme. Så det var sådan, jeg kom ind til det, og dyrkede egentlig kun det, fordi at min bedste kammerat på daværende tidspunkt ikke kunne lege en tilfældig dag, hvor jeg troppede op på hans dør. Han var taget til fodbold. Så gik jeg hjem og sagde til min mor, jeg ville også begynde til fodbold. Så det var sådan, jeg kom ind i det. Og så har du spillet fodbold hele siden da? Ja, så var der nogen, der fandt ud af, at jeg rent faktisk var god til det her. Og jeg tænkte jo ikke særlig meget over det, men det hele kørte jo bare. Jeg levede et meget dobbeltliv allerede dengang, og jeg var sådan lidt underligt selvbevidst over, at tingene burde ikke være, som de er. Men jeg havde ikke rigtig nogen, og jeg følte ikke, at jeg var tryg nok til at kunne snakke med andre om det, fordi at når man er et barn og hvad kan man sige, er i et andet land og har kun nærmest sin mor sådan at kunne spejle sig lidt i forhold til, at man jo også har en anden hudfarve, så var man jo sådan lidt lukket inde på en eller anden måde. Så ja, jeg klød bare på med det, og det var nok også, nu ved jeg godt, vi kommer ind på drivkraft senere, men det var jo nok også min drivkraft i form af, at okay, men det her kan jeg i det mindste sådan klippe mig fast til, og jeg hader at spille fodbold. Forstå mig ret, fordi det startede med at være noget, jeg gjorde, fordi jeg skulle have en masse aggressioner ud, fordi jeg ikke kunne forstå alle de ting, der foregik derhjemme dengang. Så det var sådan min måde at komme ud med tingene på. Så det var sådan lidt et frirum for dig at komme ud? Det blev det senere hen. Men i starten så var det mere fordi, at mine kammerater gjorde det. Og så som tingene blev værre med min mor, så begyndte jeg sådan mere at dyrke det også bare kun mig selv. Altså tage ud og selvtræne og tage ud og løbe og så gøre alle de her ting, som man jo nogle gange gør som professionel. Men så i dag formoder jeg så, at du godt kan lide det, eller hvad? Selve fodbolddelen? Jeg har lært at nyde det meget mere. Det var først, da jeg blev 17, at jeg faktisk åbnede op for alle de her ting, fordi at jeg blev nægtet en mulighed for at tage til prøvetræning i Aston Villa. Så sagde jeg til min daværende talentchef, at I er i gang med at ødelægge mit liv, og I forstår det slet ikke. Så jeg tog stole og alle mulige ting og smadrede det kollegie, jeg boede på. Og de tænkte bare, hvad sker der? Fordi det er aldrig en side, de sådan havde set fra mig. Og så begyndte de jo så at dykke lidt ind i. Og det var da jeg var i OB på det her tidspunkt. Og det var da jeg spillede i hele mine ungdomsår. Men de tilbød mig så nogle gratis psykologtimer, hvor jeg sådan kunne begynde på den proces. Så ja. Er fodbold så også et sted, du har fundet et fællesskab, altså kunne være i, og du siger, du har haft nogle venner, du har spillet fodbold med? Ja. Ja, det har jeg. Men det er også det er utrolig svært, fordi i fodbold, der har du nogle holdkammerater, men samtidig med, at I jo skal kunne fungere uden for banen, så gælder det jo også om at være en af dem, der starter i weekenden. Så der er jo rigtig mange clashes i løbet af en uge, og hårde tacklinger og grimt sprog, fordi at man jo gerne vil være den, der får allermest shine. Forstået på den måde, at man spiller i weekenden og bliver valgt til. Så det havde jeg det utrolig svært med, fordi at jeg er meget, vil jeg selv sige, rolig af sind, og kan godt lide
at komme folk ved, fordi at jeg jo også nu har lært, at jeg vil jo egentlig gerne snakke med mennesker, men i sportens verden, så handler det nok måske mere om at ikke have måske have en facade på, når man er ude i klubben, og så kan være en anden, når man er derhjemme. Men det er sådan lidt et opgør, jeg er lidt træt af, så det prøver jeg at bryde lidt op med. Ja, sjovt. Vi havde et wave-møde her i mandags, og så snakkede vi også om, at hvad kunne man spørge jer om? Ja. Og det er sådan lidt det her med, at det er både gældende for fodbold og også cykling, at I er jo i en verden, hvor det handler om at være den bedste et eller andet sted. At det lykkes for jer, hvis I er bedre end de andre. Det er sådan lidt det, som du var lidt inde på, at så klarer du det jo godt jo, hvis du starter inde på din opstilling. Hvordan er det at være i det miljø, kan man sige? Jamen det er utrolig fedt, når det går godt. Også fordi, at kvæg min barndom har jeg sådan resoleret mig frem til, at jeg hungrede jo også efter opmærksomhed, fordi jeg jo ikke fik det derhjemme. Og den opmærksomhed, jeg fik ved at blive valgt til, den var bare, det var nærmest som at være afhængig. Og det er jo nok også til dels stadig den dag i dag, fordi jeg gerne vil anerkendes utrolig meget. Så det blev jo virkelig bare sådan, okay, hvis ikke man bliver valgt til, så er det jo, eller så var det i hvert fald for mig, at jeg blev sådan helt indebrændt og var sådan, okay, fuck det der, ikke? Altså, du ved, man bare nu vil man virkelig bevise sig selv og gøre endnu mere og presse sig selv endnu mere, og det har jo også klart været en af grundene til, at jeg klarede den. Jeg klarede den så ikke i første omgang, fordi jeg blev valgt fra af OB på grund af det her stunt med kast med stolene, men senere hen, så fandt jeg så min egen vej stadigvæk, på grund af den her, hvad kan man sige, vrede. Tak, Moses, at du deler, og at vi som unge, tænker jeg i hvert fald også for mit eget vedkommende, at den der tanke af, at man gerne vil finde et sted, at kunne have et fællesskab, og gerne vil føle sig inkluderet, eller sådan, det er noget, som vi alle sammen som menneske har brug for, og sådan, det er bare ret lige kunne høre en fodboldspiller som dig, og kunne dele ud på den måde. Så tak for at dele det. Vi vil køre videre over til I to derovre, som ikke har sagt noget tid, men nu får I lov. Vi skal komme lidt ind på, hvem I er, og hvorfor at især Brian, du startede med at cykle. Og vi kommer også ind på, hvordan du er kommet ind på at skrive bøger og have den her nysgerrighed på cykelsporten. Men Brian, for at gøre det lidt kort, så har du været murer førhen i dine helt unge dage. Eller hvad? Jeg startede faktisk som fodboldspiller i Tornby Boldklub, og der gik jeg en vinter, men jeg var simpelthen, jeg tror jeg var der 2 måneder, og så siger træneren til mig, du behøver ikke komme igen, du er simpelthen for dårlig. Så blev jeg sendt hjem, og så drømte jeg om at køre cykelløb, men vi havde ikke råd til en racercykel, og så havde jeg en almindelig cykel, hvor jeg måtte tage forskærmen af. Jeg måtte ikke tage bagskærmen af fra min mor, så blev jeg beskidt, når jeg cyklede til skole. Men det lykkedes mig at køre i Amager Cykelring i 8 år, uden at få en præmie. Amager Cykelring? Jeg var meget, meget dårlig, og så kørte jeg 8-9 år, og jeg var sgu egentlig de sidste hver gang, ikke? Men ved du, hvorfor jeg gik? Jeg var cykelrytter, fordi der var det der fællesskab i Amager Cykelring. Jeg kom i klubben, op i cykelklubben, hver mandag, og tirsdag spillede vi billard, og torsdag, der var der snooker, og så start en gang om ugen. Så de første 8 år, der var jeg bedre til billard og dart, og jeg var sådan set ligeglad. Og så på et tidspunkt, da jeg bliver murer op i 1978-79, så får vi en træner. Så siger han, har du overvejet at træne? Nej, det har jeg faktisk aldrig. Jeg blev cykelløb hver søndag, at man skal træne. Det har jeg sgu aldrig rigtig tænkt over. Og så fik vi så et træningsprogram. Og hvad skete der så? Så blev jeg Danmarksmester i Ebeltoft året efter.
Og så klikkede det, så begyndte jeg faktisk at forstå, at første gang, når man yder noget ekstra, så ender man faktisk med at blive bedre. Og som Moses sagde, og jeg ser det den dag i dag med de fleste cykelryttere, som jeg kender, de fleste af dem, de kan vi godt sige, et lille lukket forum, de kæmper med lavt selvværd. Og så første gang, du finder ud af noget i dit liv, du kommer i avisen. Jeg var i Amagerbladet, jeg blev klubmester ude på Amager, og det var altså stort dengang at komme på forsiden af Amagerbladet. Og så er det sådan, okay, der er noget for første gang i mit liv, som jeg er god til, og alle de der lærer, man fik i skolen, da jeg gik i skole, de gjorde en dyd ud og fortælle, hvor dum man var, og hvor uduelig man var. Og så tænkte jeg, okay, den fede ko, ikke nu, jeg er på forsiden af Amagerbladet, det er hun ikke. Og så begyndte jeg at træne mere og mere, og jeg kan simpelthen se det, de gode cykelrytter i dag, de gode sportsfolk, jeg siger dig, de har et lavt selvværd, og så kan de hævde sig, og når man ved, hvorfor man gør det, kører i regnvejr, hvis man ved, hvorfor man cykler, så fryser man ikke så meget om fingrene, og så gør det heller ikke sundt og krampe. Og så begynder man stille og roligt at udvikle sig som sportsmand, og kan træne lidt hårdere end de andre. Ja. Og Bastian, hvorfor skrev du så bøger om sådan noget her? Jeg tænker, du har stort hvad kan man sige, viden i forhold til, at måske atleter har det svært. Har måske ikke et socialt liv, som så mange af os andre har. Ja, altså hvad har gjort dig, at du er interesseret i cykelmiljøet? Jeg synes, der er så mange aspekter af cykelsporten, som er så gavnlige. Jeg betragter det næsten som en skole at følge med i cykelsport. Altså for det første, så synes jeg, at der er al mytologien og landskabet og historien og kendskab til de steder, rytterne passerer forbi, når de kører Tour de France. Jeg har lært om hulemalerier i Sydfrankrig, om dinosaurfodspor i Jurabjergene, om vin, om ost fra øde egne i Nordspanien. Hvis man løfter blikket en lille smule, så er det fyldt med invitationer til måske noget, man kan finde ud af at finde begejstring i. Men endnu mere end det, så er det ligesom altså de her historier om menneskerne, altså om rytterne, som bliver ved med at fascinere mig helt vildt. Og den lektie, som jeg oplever igen og igen, som jeg synes er så spændende, det er, at meget af det, der gør cykelsporten så interessant, det er, at den er fyldt med styrt, den er fyldt med smerte, den er fyldt med ufornuft. Jeg tror ikke, den ville være blevet tilladt i dag, hvis den blev opfundet i dag. Fordi hvert løb er der flere rytter, der brækker kravben og hofter og lårben, og indimellem mister rytterne også livet. Men alligevel bliver løbene kørt. Og ofte, når jeg kigger tilbage, så er det ligesom de skøreste og vildeste øjeblikke på sæsonen, som man husker. Og så tænker jeg på, sådan er det også i ens eget liv. Det er alle de dage, hvor man gjorde det, man ikke helt kunne overskue, eller hvor man overskrider nogle af sine grænser, eller hvor man opsøger nogle kontraster i sin tilværelse, og det er cykelsporten en påmindelse for mig om hele tiden. Og hvis jeg må sige den sidste ting, så er det, jeg synes, verden er så svær at finde retning i. Jeg synes, der er så meget turbulens, og man bliver så distraheret af skærme, og ens opmærksomhed, den bliver angrebet fra alle sider. Og noget, som jeg finder stor glæde og ro i, det er, at der er nogle idealer, som man kan følge. Og cykelrytterne, de udlever de her idealer meget konkret, altså jeg vil sige modstandskraft og vilje til at overleve anstrengelse og fremfærd og mod i egentlig sin rene form, altså at ture. Og det bliver jeg meget inspireret af sådan på helt daglig basis, hvis jeg ikke kan overskue at stå op tirsdag morgen i november og synes, det virker meningsløst, så tænker jeg faktisk på cykelrytterne. Spændende. Og til at følge op på den faktisk, så har Brian, du har lavet en bog, der hedder Smerten, Glæden. Den bog, den har jeg hørt lidt af. Og der opremser du 10 ting. Det kan være, at der allerede er med til at give nogle associationer. Men 10 ting, som du har skrevet op på en liste og hængt op i kosteskabet derhjemme, da du stoppede din cykelkarriere i, var det 1989? 99? 99, ja. Ja. Og de her 10 ting, det er nogle ting, som du var træt af ved cyklingen. Og jeg prøver lige at læse dem op. Må jeg lige Ja, sige, hvorfor jeg gjorde det? Ja, kom. Det er fordi, der slutter karrieren, så skal man ligesom minde sig selv om. Altså, jeg er bange for at komme til at savne det. Og så satte jeg de her 10 bud op på væggen, så jeg tænkte, hvis jeg kom til at savne det, så skulle jeg bare se på det, så savner jeg det ikke mere. For at skåne mig selv lidt. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skrev, men jeg kan godt huske, Det kommer her. Træne i regn og slud. Altid iført træningsdragt. Lever pasta.
blive stukket af nåle, leve uden socialt liv, udsættes for styrt, blive behandlet af et barn af sportsdirektøren, sætte mig op til træning og løb hver dag, være væk hjemmefra 200 dage om året og bo på hotelværelser og træningslejre på Mallorca. Ja, du holder op med at savne det igen. Det skal bare... Og det her, det får mig faktisk til at tænke på, at hvordan kan man midt i alt det sure arbejde, lyder det jo lidt at træne i regn og slud, og hvad der ellers er, kan man finde, det går bare lidt ud til jer alle tre, tror jeg, kan man finde motivation og drivkraft til det, I gør? Jeg kan godt fortælle dig, hvis det regner og det er snevejr, hvordan motiverer man sig selv? Når man tager ud og kører det regnvejr, så tænker man i dag, der bliver det tøvstrengende hjemme. Og så kører man. Men altså, det er sådan en mantra, man har. Når man begynder at gå ind i benene, så kører man og siger sig selv, jeg nyder smerten. Smerten er din ven. Og jo mere sulten man bliver, jo mere kold. Man lærer at forbinde smerten med noget positivt. Og man kører 5-6 timer, og man er nærmest død, når man kommer hjem. Det tror jeg, den hedder glæden og smerten. Når man så kommer hjem, har været i bad, det er den bedste følelse, man har i kroppen. Man kan ikke købe sådan en følelse for penge. Når man har kørt 5 timer i regnvejr, man er pint sig selv af verdens pinsler. Det lyder skørt, men man har det så godt, når man kommer hjem, og så sidder man hjemme i sofaen, så har man simpelthen en ro i sjælen, man ikke kan beskrive. Simpelthen for at komme hjem og få en kold øl i køleskabet, og så jeg har aldrig drukket øl i min karriere som aktiv. Det var et glas koldt vand, og så sov man til middag med lange underbukser og ørepropper, 1,5 time. Der stod man op igen, fik sin pasta. Dengang så sprøjtede man så med et eller andet for at restituere, og sådan kørte man dag efter dag efter dag, og man elskede hver sekund. Og man skal vide, hvorfor man gør ting, og der har man altid sådan et mål ude i horisonten, Paris-Roubaix, og der kører man og tænker, at man kører det, der får en ud af sengen, det er det mål, som man har måske 3-4 måneder ude i fremtiden. Det er det, der holder dig i gang, og der har man troen på, at man kan vinde. Ja, og så går der så 15 år, og så den bedste placering var 7. plads. Så tænker man, så kan det være på tid, du skal stoppe nu. Og hvad med dig, Moses? Hvad motiverer dig til at komme i vintertræningerne, og hvad det ellers er? Foruden det, der allerede er blevet sagt, så er der også i fodbolden elementet af, at man også er et hold jo. Altså, så det der med, når det er, at man for eksempel skal til at have en bip-test i opstarten, og man bare tænker, det gider ikke, så har du nogle holdkammerater, som lige hanker op i dig. Altså, så jeg føler, det er lidt nemmere at have en dårlig dag som fodboldspiller, end det er som cykelrytter, fordi at, der er man jo måske helt alene. Måske er der et par andre holdkammerater, men her der får du sådan lidt som du også var inde på, kontant afregning fra dine holdkammerater om, at nu skal du lige tage dig sammen. Fordi at, det skal jo ordnes, så altså, der er et mål, som klubben har sat ud i fremtiden, som man skal opnå, og så er der nogle kriterier, som ligesom skal undervejs følge. Men der bliver joket rigtig meget med en, og det går nok med til at holde mig til ilden også. Så det er også sådan det der med at sætte sig nogle mål for noget? Ja, altså der er jo klubbens mål, men så kan man jo have sine personlige målsætninger, og dem kan man jo, hvis det er, at man har nogle rigtig gode holdkammerater, ligesom fortælle dem omkring, og så kan de jo være med til at holde en op på det. Og det virker lidt nemmere for os, end det lidt er for cykelrytterne, men der er faktisk en større hjælp, føler jeg, i fodboldens verden. Ja. Jeg prøver også at blive fodboldspiller i starten. Det gik ikke så godt, så det blev cykelrytter. Hvad med dig, Bastian Emil? Er der andet, som man kan sige inden for cykelsporten? Altså, Mark Cavendish og alle de store legender, der er efter alle de år her. Er det samme, de er motiveret? Altså, er det samme årsag? Eller er det forskellige drivkræfter for, at de... Det er sjovt, der er en fransk forfatter, journalist, der hedder Paul Fournel. Han var meget optaget af en fransk rytter, der hed Jacques Anquetil, som jeg også selv er meget optaget af. Han har en hel bog, der bare hedder Jacques Anquetil. Og kapitel efter kapitel stiller han spørgsmålet, hvad driver Anquetil? Første kapitel er så, er det pengene? Næste kapitel er så, er det kvinderne? Næste kapitel er så, er det at slå konkurrenterne?
Og alle de her spørgsmål, sådan, er det laurbærne på podiet, er det champagne, og sådan, hvor er det egentlig glæden ligger? Og Brian, jeg kan også huske, at jeg spurgte dig en gang efter, hvordan fejrer man en etapesejr, eller hvordan fejrer man sejren i Tour de France? Og du sagde, det er det dummeste spørgsmål, jeg nogensinde har hørt. Man fejrer faktisk ikke sejren på et cykelhold. Og det, som så bliver ved med at gå mere og mere op for mig, det er det med, at glæden ofte ligger i arbejdet. Og det har for eksempel også selv tit kendt med, lad os ikke for at sammenligne alt for meget, men at skrive en bog for eksempel. Jeg tænker også, at jeg kan huske det sagtens med skoleopgaver, at når man søger tilbage, så er det tit, man tænker, gud, hvor var jeg glad, mens det også var hårdt, og man var udmattet af at sidde ved skrivepult, og man følte sig isoleret, og ville det nogensinde blive færdigt. Man var sådan på vej op på bjergets top med stenen, ligesom Sisyfos følte man. Men når man så kiggede tilbage, så var det i virkeligheden enormt meningsfuldt, og det tror jeg godt kunne være en af årsagerne til, at man søger noget nyt, og søger sig nogle nye målsætninger, fordi man husker et eller andet sted, at det var i arbejdet, at man fandt meningen. Vi gør på et cykelhold i dag. Der er 6-7 sportsdirektører, en manager og et par læger, og så er der 30 rytter. Hver måned har man et møde, og hver rytter, der bruger man en halv time på ham. Hvordan kan vi gøre ham bedre? Man skal finde ud af, hvorfor man træner, hvorfor man sætter liv på spil, og alle gør det forskellige år. Der er ikke to med samme årsager, fordi man er forskellige steder i livet. Der er nogen, der gør det for en ny kontrakt. Nogle vil gerne være kendte. Nogle gør det for at tjene penge. På et tidspunkt så er der nogen, der er blevet så kendte, at de ikke kan holde ud mere. Andre de har måske 200 millioner på bankbogen. Hvis du har 200 millioner, hvorfor skal der så sætte liv på spil i en masse spurt? Så nogle ting sidder vi og taler om. Vi havde en rytter, Mark Cavendish, blev nævnt før. Han var gået fuldstændig i stå. Han havde ikke lavet en top 10 i 2 år. Han var gået ned psykisk. Der er stort 0. Det var en rytter, der normalt skulle tjene omkring 2-3 millioner euro om året. Han kunne ikke få ny kontrakt. Han hylede og skreg. Og på et tidspunkt ringer han, kan ikke komme tilbage til Quickstep. Jeg spørger min chef. Han kan jo ikke mere. Han har ikke lavet en top 10-placering i 2 år. Det må jo, altså, han bliver ikke dårligere. Det er jo heroppe, det hele foregår. Det ender så med, at en dansker i øvrigt, Jesper Højer, der var CEO for Lidl, han lægger 60.000 euro. Så Mark, der skulle tjene 2,5-3 millioner euro, kører for 60.000 euro, tager ham tilbage igen, og så har vi de her møder med ham. Hvordan skal vi gøre ham bedre? Han havde i hvert fald nok 100 eller 200 millioner på bankbogen, så det var ikke pengene. Og hvad tror jeg, man gør som en rytter, som der er gået i stå, man skal have gang i igen, hvis der har så mange penge? Han er den mest kendte sportsmand i hele Europa næsten. Det var ikke pengene, det var ikke for at blive mere kendt, og så blev vi enige om, det får at sætte rekorder. Kom vi i historiebøgerne, og så siger vi, okay, dit næste mål, det er at slå rekorden i Tour de France. Ramme 35 sejre, slå Eddy Merckx. Og en mand, man bygger op, der ikke har præsteret i så mange år, der tager man de allerletteste cykelløb i hele verden. Altså Tyrkiet i Argentina, så flyver vi ham afsted med fuld lead out, og så siger man, du kører ikke efter at vinde, du kører efter at lave top 10 placeringer. Så laver han 1 eller 2 top 10, så næste gang så prøver at lave top 5, så top 3, så simpelthen blev top 3 i Tyrkiet rundt. Han fejrede, det var så om, han blev verdensmester, og så vidste vi, så var han på vej tilbage, og så i Tour de France, der vandt han 4 sejre og den grønne trøje. Så mister han så jordforbindelsen en gang, som rytter altid kan gøre, når det går godt. Når det går godt, så tror man jo altid, at det var for evigt, ikke? Og han bliver aldrig klogere. Men det er måden, man tager rytterne, man bygger dem op, og man finder ud af altid, man taler om en halv time. Hvorfor præsterer han ikke? Hvad går han at slås med? Måske er der en skilsmisse, måske er der sygdom i familien. Så man tager altid alle rytterne og finder ud af, hvilke nogle knapper, man skal trykke på. Og så stille og roligt, så bygger vi dem op til at vinde. Ja. Så hvis du havde en høj Moses? Ja, altså som fodboldspiller, så der har man jo ikke som sådan et team på samme måde, som man har derovre. Så der er man jo lidt efterladt til sig selv, og der skal man finde ud af, okay, men hvad er det egentlig, jeg gerne vil huskes for os. Og men har du ikke en træner, som der ligesom finder ud af, altså, eller et trænerteam, der prøver at gøre dig bedre? Jo, altså de kan se, hvis du har nogle tydelige spidskompetencer, så tager de fat i dem og prøver at videreudvikle på dem. Men overall, altså der er jo så mange, der er afslutninger, der er timing med løb ind i feltet, så er der dine pasninger, altså der er så meget, der er så bredt.
men for at man ligesom kan skille sig ud, så tager de din spidskompetence, og så er det de arbejder målrettet på at gøre endnu bedre. Så alle de andre ting, der sådan er, for eksempel med kosten og alle de andre ting, hvad kan det være? Ja, bare generelt at have en struktureret hverdag også. Det der er en del unge fodboldspillere, som virkelig har svært ved at administrere, og så når de har så svært ved det, og at de lige begynder at tjene 200.000 i måneden, altså så stikker det fuldstændig af, og de knækker nakken. Men det jeg har gjort i den situation, det er jo, at jeg så har hyret en coach ind, for eksempel. En sportspsykolog ind til ligesom at kunne tage de her snakker og lave de investeringer med mig i forhold til, okay, nu har jeg de her, hvad kan man sige, både økonomiske ressourcer, men også den her mulighed som professionel fodboldspiller, og hvordan kan jeg egentlig få det bedste ud af det, og på den måde spare. Så du har ikke ude i klubben en mand, som ligesom går ind og siger, Moses, hvordan kan vi gøre dig bedre? Du har en træner, der siger, at du har de her spidskompetencer, dem vil vi gerne gøre bedre. Men min opfattelse af i de beskedne klubber, jeg har været i, har været, at de ikke har haft ressourcerne til at helt at kunne tage det op til det niveau. Og det er jeg sikker på, at de har i topklubberne, okay, men ikke i Fredericia. Nu jo. Det er jo lige starten på den store det kan være, succes, det kommer. Der var faktisk kommet et lille spørgsmål nu ud til jer. Så bagefter det, så vil vi køre videre på vores anden del af samtalen heroppe. Men der vil være sådan 2-3 minutter, hvor I bare lige sammen med dem, som I er kommet sammen med, eller sidder omkring, kan snakke om det spørgsmål, der kommer op på skærmen her. Og så vender vi tilbage heroppe bagefter. Men man kan lige vende det her med hinanden. På hvilken måde fylder sport i dit liv? 2 minutter cirka, hvor man lige kan snakke om det her. Ja. Og vi vil bare stoppe den her. Det vil også gerne vælge Wave jo. Selvom det kan måske virke lidt underligt, at bare lige stoppe en samtale og føre samtalen ud til jer. Det er så, at vi gerne vil lægge op til samtale og lægge op til at snakke om, hvorfor er det også godt at dyrke sport? Hvad er det ellers sundt for i min hverdag? Og det er også noget af det, vi vil sådan vende tilbage nu her. Og det er også noget, man kan snakke om senere på aftenen, at dele hinandens nysgerrighed om, hvorfor vi godt kan lide at lave sport, badminton, fodbold, eller hvad der ellers er. Ja. Den anden del her, som vi skal ind på nu, det bliver mere omkring tro, og troens betydning i forhold til, til jer hver især, og hvad den også fylder inden for sporten. Og jeg vil starte med Brian. Jeg fik lov til, eller jeg fik faktisk helt først anbefalet af Bastian Emil, om at jeg synes, du skal spørge Brian Holm om, hvorfor eller hvordan du blev troende i Belgien. Kunne du tænke os at dele os lidt omkring den historie? Det er så svært at slippe nu, kan jeg høre.
Men jamen, så meget, der sker i ens liv, så er sådan lidt tilfældigheder, er det ikke? Som sagt, jeg voksede op på Amager. Jeg kan huske, at jeg ville gerne konfirmeres, men det var der ikke råd til. Det synes jeg ikke, der var grund til. Så skulle man have en fest og alting, så det sprang vi lidt og elegant over. Og, så jeg var ikke specielt troende. Og jeg flytter så til Belgien og bliver professionel cykelrytter. Det er katolsk land, og der er de meget troende. Og når vi trænede, jeg noterede mig, jo tættere vi kom på de store løb, jo oftere stoppede de her små kapeller, der er i Belgien langs landevejen. Man kan tænde et lys, smide en daler, en belgierfrank, og så slog de korsets tegn inden de store cykelløb. Og jeg tænkte, hold kæft, nogle idioter, ikke? Altså, stod og grinede lidt af dem, ikke? Jeg tænkte, svage mennesker tror jeg ikke på selv, ikke? Nå, og dem grinede jeg et par år, og så kom vi op i 94, så sker der det, at jeg bor sammen med en pige dernede i Belgien, og en morgen, hun er dårlig. Jeg kunne ikke finde ud af, hvad der var i vejen, men hun jamrede så godt. Jeg kan huske, at jeg skulle ud og cykle med en professionel cykelrytter, der hed Frank Høj. Jeg går ned på gaden, og jeg siger, hun var godt nok dårlig her til morgen. Jeg går lige op og kigger igen, så lå hun deroppe bevidstløs med det hvide ud af øjnene. Og tænker, når hun er sgu død. Min nabo var læge, indtil naboen, når han kommer så og kigger på hende. Der kom en ambulance meget hurtigt, kan jeg huske, jeg tror, jeg har fået en lille forskrækkelse, for jeg kan huske, at jeg står med ambulancen og kører med hende, og jeg siger, så kan vi lige så godt træne. Jeg siger, hvad skal det være? Jeg tror sgu, hun er død, siger, så kan vi lige så godt træne. Det var en form for chok, tænker jeg. Og siger, skulle du ikke lige køre på? Jo, det skulle jeg nok, siger, det har du ret i. Så hopper jeg i bilen og kører op på hospitalet i Antwerpen, boede vi. Jeg anede ikke, hvad der var vejen med hende. Jeg sidder og venter 1 time, 2 timer, og jeg ved, at de opererer hende. Der har så været sket det, kan jeg sige, et lille lukket form her. Hun har været gravid uden for livmoderen, og det er sådan en ballon, der springer så, og det løber over. Det er lige der, hvor man så dør. Så det var tæt på, men det vidste jeg ikke på det tidspunkt, men jeg sidder i hvert fald og venter nogle timer. Og det var ret stressende. Jeg var trods alt faktisk gift med hende, og jeg tænker, hvad gør jeg nu? Og så ser jeg på alle hospitaler, og tror mig, jeg er på mange hospitaler med brækket ben og kran. Jeg boede nede i Belgien, så de der skilte til kapellet. Og jeg tænker, skulle man lige gå ned og sige hej? Nej, jeg tror ikke på noget. Skulle man lige, man taler lidt med sig selv, så tænker jeg går lige ned og kigger. Og så er der sådan en lille hyggelig kapel, og der er lys, og man kan tænde. Og så tænker jeg, det kan også være, at man skulle bede en lille bøn. Og så lover jeg så de højere magter for første gang. Kære vor Herre, hvis hun overlever her, så lover jeg at gå i kirke resten af livet. Så overlever hun jo. Det er satan. Og så tænker jeg sådan på det dagen efter, og man må, altså, jeg har altid haft det sådan, hvis man lover sig selv noget, så skal man holde det. Og jeg vil jo ikke rigtig være uvenner med de højere magter, tænker jeg. Og så kan man så diskutere, hvor hvis man lover at gå i kirke resten af livet, hvor ofte er det så? Er det en gang om ugen? Er det en gang om måneden? Eller en gang om året? Og så landede jeg den ligesom med mig selv. Om en gang om måneden, det må ligesom være inden for skiven, tænker jeg. Og så begyndte jeg faktisk at gå i kirke dernede og holde de kirkerne. Jeg har aldrig været i kirke før. Og begyndte at kigge sådan, og jeg synes, de var smukke. Og så synes jeg, det gav en eller anden form for en ro, når jeg kom derind. Meget højtidelig atmosfære. Og med tiden fandt jeg så ud af, så kender man nogen, der dør og bliver slået ihjel. Og nogen, der er meget syge. Så stille og roligt, så gik jeg så i kirke en gang om måneden. Var der nogen, der var syge, tændte jeg lys for dem. Var der nogen, der døde, tændte jeg lys for dem. Og var der ikke nogen, der var døende, så kunne man så sidde og tænke på de afdøde bedsteforældre. Jeg havde en ven, der begik selvmord, Johnny Dawe. Jeg kunne ikke rigtig redde ham, men så kan jeg sidde og tænke på ham nogle gange. Og der synes jeg også, det er et spørgsmål om sådan en form for respekt, og gå ind og mindes de afdøde, eller dem, der er sødest. Men jeg synes ikke, man behøver at gå noget ærne. Og de her perioder, nu spurgte du før, der var ved at få kræft, eller jeg fik kræft på et tidspunkt, og det var altså ikke særlig godt. Der var jeg tæt på at være opgivet af lærerne, og det var ikke sådan, jeg sad og Flemming Østergaard, kender du ham? Østernø, ja. Han griner altid, når jeg siger, at jeg går i kirke. Han siger, Brian, for fanden, hvis der er 2 fodboldshold, der spiller mod hinanden, de gør ikke begge 2 bede til Gud og så vinde. Nej, jeg siger, det kan det jo ikke, men man kan jo så bede til vor Herre, hvis man har problemer om at være stærk, når man taber. Når man har problemer. Og jeg kan huske, da jeg var syg, der tænkte jeg at give kirken, så tænkte jeg, men det kan godt være, at jeg dør af det her, men så håber jeg på, at min kone og børn får et godt liv.
Og på den måde, der synes jeg også godt, man kan bruge det. Så jeg nyder at gå i kirke og sidde og slappe af. Og de der meget stressende dage, hvor jeg skulle gå ind i kirken en søndag. Jeg har det sådan om søndag, at alle folk skulle gå i kirke eller en tur i skoven. Ikke? Sluk mobiltelefonen og prøve at slappe af og få ro oven i hovedet. Og så kan man så sidde og mindes de afdøde, eller bare sidde en form. Jeg synes, det er en form for meditation. Jeg slapper rigtig godt af i kirken. Så nyder det. Så der slipper du lidt dine tanker? Når du... Man kan ligesom... siger ligesom, du har mobiltelefonen, der er 5 bjælker, stolper, der er en tilbage nogle gange, når man er ved at være... Så kan man gå ind og gå ud af kirken igen. Jeg føler simpelthen fornyet energi, som om jeg har sovet 8 timer. Det er lige før jeg kom ud af kirken med sådan nogle skummer og hoppe, slå hælene sammen der, så fanden gav mig klar igen. I kan bare komme an, ikke? Så der er en kæmpe energi i at gå ind i kirken og blive ladt op. Og samtidig, jeg synes, at de fleste kirker er nogle smukke bygninger. Husk nu på, at jeg er gamle mure. Så håndværket i sig selv, jeg elsker det. Hvad med dig, Bastian? Emil? Hvad betyder troen for dig? Jamen altså, jeg voksede op i en præstegård, og jeg tror som barn tænkte jeg ikke så meget over det. Lyngby Præstegård, den kirke, der ligger lidt nord for København. Og som barn tænkte jeg ikke over det, vi bad bordbøn, og jeg kunne høre kirkeklokkerne, jeg skulle en gang imellem med i kirke. Og så tror jeg, da jeg blev lidt ældre, så var jeg sådan meget oprørsk imod det. Jeg synes, havde fået nok, og kunne ikke lide at høre, at Jesus elskede mig. Og jeg blev sådan, det ville jeg hellere selv bestemme. Og så tror jeg i lang tid, at jeg sådan søgte noget helt andet. Søgte at gå til noise-koncerter, og til være meget ude om natten, og arbejde på bar, og ligesom, jeg vil sige, gøre noget, der var modsat min opvækst egentlig søge i en helt anden retning. Og så kan jeg huske, at jeg spillede i et band på et tidspunkt, et punkband, og vi var på turné i USA, og jeg var på sådan et motel lidt uden for Los Angeles, og mange af de her hoteller det var sådan et virkelig, virkelig slidt hotel, som man fortsætter at filme, der var sådan blodpletter på gulvtæppet, og der var sådan et, jeg vil næsten sige, det minder om en sovepose, det man skulle sove i, og der var en pool udenfor med en død kat i, der var ikke noget vand. Og det var lidt stressende. Og så jeg var måske lidt bange, og vi havde ikke sovet natten inden, og jeg synes, det var... Jeg var presset. Og så lå der som på mange af de her moteller, der lå sådan en Holy Bible, ligesom i film faktisk, med en sort bog med et kors på, og så slog jeg faktisk op på side 1, og så skabelsesberetningen. Og jeg har altid godt kunne lide at læse, jeg har altid godt kunne lide litteratur og romaner, og jeg kan lide at læse Hemingway, og så læste jeg de første linjer der. Jeg ved godt, jeg ikke er den første, der havde det sådan, men jeg tænkte, sindssygt var det smukt. Det ramte mig virkelig også sådan, jeg tror måske, jeg var sådan lidt sensitiv, og kom videre, og jeg kan huske, der var især en sætning, med Gud, der siger til Abraham noget, som jeg tænker over hver dag siden. Løft blikket og se dig omkring. Og det var måske ikke lige rådet lige der, men næste dag, når solen stod op, og man kom videre, så kunne man begynde at få nogle perspektiver. Og jeg er stadig sådan, jeg ved ikke præcis, hvor min tro er, eller hvad der er, men jeg kan virkelig godt lide at søge inspiration i de hellige skrifter, i mytologier, i græsk mytologi, i nordisk mytologi. Og det sidste ting, jeg vil sige, som jeg synes forbinder lidt mit liv, altså jeg var til en technofest i Nordvest, København. Et rave hedder det vel. Der er sådan et rygeområde, hvor man lige kan sunde sig en lille smule. Der står jeg sammen med en, vi falder lidt i snak, jeg kender ham ikke. Og jeg spørger ham, hvad han skal. Det er sådan, det er næsten ved at være søndag, vil jeg sige. Så men han er klokker inde i Domkirken i København, og han skal ringe med pinseklokkerne om et par timer faktisk. Jeg tænkte, wow, hvor er det fantastisk faktisk. Jeg har altid virkelig godt kunne lide klokker. Jeg synes, de har sådan en storhed og en symbolik og et kald. Og det er sådan, nogle af klokkerne er 500 år gamle, og jeg tænker, hold da kæft, mand, klokker, nu bander jeg igen. Og så siger jeg, hvis du nogensinde skulle have et afbud eller et eller andet, kan jeg komme med eller blive en del af dit klokkelav, eller hvad, jeg ved ikke, hvad det hedder. Og han siger, det kunne godt, jeg kunne lige give mit nummer. Og så gik vi så ind til festen igen. Og så kan jeg huske, at jeg vågnede næste morgen, eller hvornår eftermiddagen, og så tænkte jeg, hold da op, man, jeg mødte en klokker. Det har jeg aldrig mødt. Jeg vidste slet ikke, at man stadig, altså rigtig klokker med tagrebet i hænderne. Det er Danmarks største klokke, Stormklokken hedder den, vejer 4,6 ton, forklarede han. Men jeg tænkte, det må næsten være sådan en fantasi. Jeg er ikke sikker på, at jeg helt har oplevet det rigtigt. Og tænkte så 2 år efter, så fik jeg et opkald fra et nummer, jeg ikke kendte, og jeg tænkte, det er politiet, jeg tør ikke tage den. Det er lidt af dårlige nyheder. Jeg ved, sådan tænker måske også, nogle af jer andre har det, når man får sådan
Men så lige den dag tænker jeg tager den sgu, det kan være noget godt, og så tog jeg den. Så var det Markus, ja, vi har afbud på klokkerne i morgen, om du vil komme og ringe med stormklokken. Så fik du lidt møde med Gud? Eller? Så det. Jeg er meget glad for det nu, og Brian, vi ringer sammen sidste juleaften, og jeg synes, det er sådan, det er et møde med højtidelighed, som jeg også synes er meget, og det her med kald og klokker, jeg synes egentlig, der er ret meget at byde på. Der er lige en ting, jeg ikke lige fattede. Det er, når du snakkede om mytologi. Ja. Og alle de former inden for mytologi. Hvordan finder du det i forhold til Gud? Altså, tro. Jeg tænker meget på det med tro og håb og trøst. Det er ikke de ord, jeg er mest fascineret af i mytologierne og i Bibelen. Min mor, hun bliver så rasende, når jeg siger, at håb er det vigtigste. Håb er det vigtigste. Man finder trøst i håbet. Og jeg kan næsten blive lidt provokeret af det, for jeg har det slet ikke sådan. Jeg synes nogle gange, at tingene er håbløse, og så vil man bare gerne have, at det er sådan, det er. Og jeg ser det i øjnene. Og måske så knækker det ind, men så kommer man til at rejse sig. Men jeg bruger det meget mere til at finde, at man bliver opløftet, eller oplyst, eller finder en sætning, man kan bruge til et eller andet. Og det er det, jeg mener med det i Iliaden for eksempel, hvis vi taler om den. Jeg er med på, at det er nogle guder fra en helt anden, fra nogle helt andre tider. Men Odysseus, hans vilde historie hjem fra den trojanske krig, eller Achilleus, der jagter Hektor 30 gange rundt om Trojas mure, før det er meget blodigt og kampivrigt. Og nogle gange minder det mig lidt om cykelløb med sådan en vilje til at kæmpe igennem modstand. Det er det, jeg godt kan lide at finde. Jeg vil ikke, så det kan du tage til dig og bruge selv videre? Det synes jeg, ja. Det synes jeg, man kan ligesom absorbere det på en eller anden måde. Jeg kan tænke på det, du sagde før, Moses, med hvem er man? Det er et frygteligt svært spørgsmål. Og da Platon, han sagde jo, kend dig selv. Jeg synes, det er så dumt. Altså, hvordan kan man det? Og måske er man ny i morgen. Men jeg kan godt lide at sige sådan, kæmp dig selv. Og hele tiden arbejde med når man er i modstanden, når man er i modløshed eller de her ting, så tænker jeg, at det er i kampen, at jeg bliver til noget, eller at jeg kommer til at finde mening. Det kan jeg godt lide at sige. Kæmp dig selv. Hvad skal man gøre, så hvis man ikke ved, hvordan man skal kæmpe med sig selv? Altså jeg vil sige, følge struktur. Få nogle klare tidspunkter på dagen, hvor man vil gøre forskellige ting. Hvis man skriver, sørg for at få skrevet. Nogle gange, når man er nede med fladet, så er det som om, man får gjort alle de ting. Man tænker, i stedet for at skrive, så vil jeg hellere ligge på sofaen og være lidt trist. Og så bliver man jo yderligere trist. Ja. Jeg har lige herovre først, Brian. I kan bare tage over. Det er jo et svært spørgsmål. Nej, men det er mega spændende at høre om. Og vi snakker om tilbage, Brian. Men Moses... Det var bare lige til de spørgsmål til ham, hvad man skal gøre. Ja. Hvad skal man gøre for at kæmpe, hvis ikke man... hvad skal man gøre, hvis man ikke ved, hvordan man skal kæmpe? Ja. Altså, hvis man har det svært, og ikke ved, hvad man skal gøre. Ja, lad os sige det på den måde, ja. Det mest modige, man kan gøre, det er at spørge om hjælp. Ikke? Hos sine forældre, hos sine kammerater, i kirken. Spørg om hjælp. Fordi at være alene med de ting, der er i samfundet nu om dagen, det har jeg prøvet. Og spørg om hjælp. Ikke? Det er det mest modige, synes jeg, man kan gøre. Selvfølgelig skal man så også kæmpe, men have nogen ved jeres side, som kæmper med jer. Ja. Og til den... det vender jeg lige tilbage til. Men godt råd. Det tror jeg, vi alle sammen kan være enige om her i panelet. Glemte du det? Men du havde også lige en ting, ja. Du kan ikke huske spørgsmålet. Jeg tror, det er noget med at sætte som mål, eller hvad det var. Jeg vil ved at sige, jo, hvis du havde læst bogen, der stod med de der 10 ting, ja. Ja. Der var også 10 dårlige ting, eller gode ting, så ved cykling. Nej, det vil sige, for da jeg stopper med at cykle, der anede jeg ikke, hvad jeg skulle lave. Altså, jeg kom for at leve som en munk, og så lige pludselig skulle jeg ikke træne mere, jeg skulle ikke være på kur mere, jeg skulle ikke brække arme og ben mere. Og der vidste jeg ret hurtigt, at når jeg stod op hver dag, går rundt derhjemme og ikke lave noget, fører ikke noget godt med sig. Så hver søndag, så lavede jeg hele ugen tidsplan, hvad jeg skulle lave, fra jeg stod op til at kigge i seng. Det kunne være, at nogle dage gik jeg på
biblioteket, lånte bøger om at lære at skrive. Jeg havde IT-kurser, der var nyt i omkring år 2000. PC-kørekort, det hed det, tror jeg. Så jeg simpelthen aktiverede mig selv. Så røg du ud af depressionen. Jamen, du er nødt til at finde et eller andet sted. Altså bare om torsdagen, der lukkede posthusene kl. 16. Jeg tænkte, kæft, hvor har jeg travlt i dag. Jeg skal på posthuset ind kl. 16. Der betalte mig regninger. Jeg havde dage, hvor jeg kørte ind, men jeg havde simpelthen hele min dag tegnet op, så jeg kedede mig faktisk aldrig. Nogle dage, så løb jeg 21 kilometer. Det var, når jeg stod op, så skulle jeg løbe klokken 9. Og hvis jeg ikke løb præcis klokken 9, kunne jeg ikke se mig selv i spejlet mere. Og så tog jeg alle de her kurser, jeg blev ved. På et tidspunkt tog jeg arbejde i sportsmanagement. Jeg spurgte dem. Man havde jo sparet sammen op, når man var aktiv. Og folk de spurgte mig altid sådan, hvor mange penge har du sparet op? Og så sagde jeg, jeg har penge nok til resten af livet, hvis jeg dør inden for 3 år. Og det var ligesom det. Så hvis jeg havde 3 år, så var pengene væk. Og der skal jeg nå at lave en ny tilværelse. Og så aktiverede mig selv hver dag. Jeg satte mig simpelthen fysisk og skrev ned hver dag. Jeg skulle et eller andet hver dag. Jeg skrev den bog der, Smerten og Glæden. Det var en del af det projekt. Onsdag, det var skrivedag, der skrev jeg et kapitel. Jeg tror, du skrev den kun på 2 uger. Det er altså den værste bog, der nogensinde er skrevet, kan jeg fortælle jer. Det var øvrigt. Man kan høre den på Podimo også, hvis der og jeg ringer til Oceansk forlag, Hovedland, Sten Piber, den gamle redaktør, siger, kan jeg ikke lave en bog? Jeg vil gerne skrive en bog. Kan du skrive? Nej, det kan jeg ikke skrive. Kan du ikke skrive det, som du taler? Og så skrev jeg ned i hånden. Jeg kunne ikke skrive på computer. Det havde jeg ikke lært endnu. Du har ikke fået kørekortet? Nej, jeg har ikke fået PC-kørekortet. Så skal jeg det til en ven, Peter Pil, han skrev det så ind, og hvad mener du der? Og det er simpelthen den hurtigste, korteste bog, og ved I hvad, det blev en bestseller. Jeg sprøjtede bøger ud, og det var helt sindssygt. Jeg var på forsiden, og det var fordi, jeg var den første i Danmarks historie, der indrømmede doping. Så jeg var på forsiden af alle viserne hver dag i 14 dage. Det var ikke særlig sjovt at være på forsiden, men det var skide godt for bogsalget, ikke? så det blev en bestseller. Og så lige pludselig så fik jeg så nogle jobs, så jeg kunne rundt og optræde og fortælle om doping og alting. Og de andre, jeg sagde bare indrømme, siger I kan bare indrømme, I får lige, I kommer gennem ridemøllen 14 dage, og så skal de ikke røre jer mere. Og det gjorde de. De andre tog dem 5-6 år, før de tog mig. Så fik de så en tur igennem maskeriet, som man siger. Og så har man så lagt det bag sig og kan fortsætte. Så nu har du i hvert fald økonomi til næste 3 år. Ja. Efter det selv der. For at holde fast, også lidt i spørgsmål omkring tro, så kunne jeg også godt tænke os at høre lidt om dit forhold til tro, Moses. Hvad betyder troen for dig? Tro for mig betyder, at jeg har en far, som støtter mig i alt, hvad jeg foretager mig. Mest af alt fordi, at jeg ikke havde det. Min far bor i Uganda, og min mor bor i Danmark, og jeg har ikke noget forhold til min far den dag i dag. Og dengang jeg var lige var kommet til Danmark, så var det også noget, som jeg havde rigtig mange spørgsmål til. Og som tiden ligesom gik, og jeg kunne se mine kammerater, når de tog til fodbold, med deres fædre og bondet over det, og jeg så bare skulle være der alene, og min mor, hun kunne ikke være der, fordi hun skulle på arbejde. Det gjorde et eller andet ved mig, ikke at have min far i min ungdom. Så for mig er det egentlig bare, det betyder sindssygt meget at kunne bede og føle, at der bare er nogen, der er der og lytter. Ja. Uanset om man går den ene vej eller den anden vej. Ja, præcis. Fordi der har også været mange gange, hvor men altså de ting, man nogle gange gennemgår, altså at skulle have et kørekort, eller at man lige pludselig skal starte på en ny skole, altså mange ting, eller skulle lære at cykle for den sags skyld. Altså mange af de der små milepæle, som mange af jer sikkert har med jeres far, dem har jeg ikke. Og det var faktisk noget af det, jeg sådan allermest længtes efter dengang. Det var, at jamen, min mor kan jo ikke gøre så meget ved, men hvor min far hen. Og det
det blev så også en drivkraft på en eller anden måde. Altså en frustration over, at han ikke var der. En skuffelse over, at han ikke var der. En vrede over, at han ikke var der. Og så stille og roligt, så min mor, hun er vokset op som muslim. Og min far er det, jeg ved er kristen. Og det min mor, hun gjorde så super godt. Det var, at hun sagde til mig, at jeg skulle altid bede. Det var lige meget, hvem jeg bad til. Jeg skulle bare bede. Så da jeg var lille og frustreret på min mor over, at hun havde slået mig, fordi at jeg havde gjort noget forkert, så bad jeg til Gud om, at hey, jeg er rigtig træt af det her, så kommer du ikke lige og hjælper mig. Så han har altid været der. Og da jeg var i det, der kunne jeg ikke forstå det. Men nu, hvor jeg kigger tilbage, så han har jo grebet mig så mange gange. Og jeg tror allertydeligst der, hvor jeg gik amok i mit OB-tid, og ligesom kom ud med min historie og fortalte, I er ved at ødelægge mit liv. Fordi at der havde jeg holdt det inde, altså al den frustration og alt det, der foregik derhjemme. Og jeg vidste ikke, hvad det ville medføre, fordi jeg havde en kontrakt, og den udløb, og de ville lige pludselig ikke forlænge med mig mere, og så ramlede jo hele min verden sammen, fordi jeg havde ikke gået særlig meget op i skole, fordi det skulle jeg da ikke, når det var fodbold, jeg var god til. Så alle mine æg var i fodboldkurven, og når man er ung der, og ikke har snakket med nogen, og ikke vidst, hvad det eneste, man sådan greb fast i, at det lige pludselig bare, hvad kan man sige, jorden lidt brast under mig, ikke? Hvad skulle jeg så klynge mig fast til? Og der var det Gud, som jeg fandt mening i. Og ja, det kunne jeg ikke se dengang, men i dag der er det jo soleklart. Og så har jeg egentlig bare holdt ved. Hvad kan man gøre, hvis man sådan tænker, at jamen, jeg beder det også nogle gange, men jeg føler ikke, at der er nogen, der lytter til min bøn? Er det bare sådan det er så? Eller? Altså, der er også mange gange, hvor jeg har tænkt, at det er ligegyldigt, fordi at, hvad nytter det? Men der er jo igen til det, jeg sagde tidligere, altså det modeste, jeg gjorde, det var ligesom at spørge om hjælp hos de folk, der var tættest på mig. Fordi at jeg var, hvor gammel var jeg? 17. Altså selv den dag i dag føler jeg, at jeg aner ingenting omkring verden. Altså jeg er jo stadig en dreng, som prøver at gøre tingene så godt, som jeg nogle gange kan. Men jeg vidste bare, at jeg kan ikke klare det alene. Og hvis jeg gerne vil bygge det liv op, som jeg så meget drømmer om, med min kone og mit barn, det havde jeg ikke på det tidspunkt, men det var min vision. Altså, jeg skulle have en kernefamilie. Hvordan skulle jeg så nå derhen? Jamen, det var jo ved at være modig i at bryde ud af den der lille boks, som jeg sådan havde lukket mig selv ind i, siden jeg var 5-6 år gammel, ikke? Og det var virkelig skræmmende, fordi at puha. Og jeg havde heller ikke dansk pas, og ja, der var virkelig mange ting, fordi at det begrænsede jo også, at jeg lige pludselig, altså et tilhørsforhold i forhold til, jamen jeg er jo heller ikke dansker, så jeg har kun til låns, og jeg kan blive sendt hjem til Uganda. Det brugte min mor rigtig meget faktisk, som en trussel i forhold til, hvis ikke jeg ryddede op eller var ordentlig. Jeg elsker min mor den dag i dag, og vi har et super godt forhold, og vi har snakket alle de her ting igennem, men det er bare for at sige, en af grundene til, at vi også har det i dag, det er, fordi jeg ligesom har taget det op og sagt, prøv at jeg vil ikke bruge resten af mit liv på at gå og gemme mig, og ikke snakke omkring de ting, jeg har inde i mig, som også er sådan lidt svære. Altså, vi skal komme hinanden ved, og så sagde jeg til min mor, altså, jeg husker egentlig min barndom, som er noget forfærdelig. Altså, du slog mig jo, og jeg elskede dig jo faktisk ikke. Jeg elskede dig kun fordi, at jeg var bange for, at du slog mig. Og det var en virkelig svær samtale at skulle have. Men omvendt så var det den rigtige, fordi det åbnede op for, at vi ligesom kunne snakke sammen omkring alle de her ting. Ja. Tak. Ja. Vi er ved at være på vej til nu faktisk. Jeg ved ikke lige, hvad I tænker egentlig, men nogle gange så tænker jeg også nogle gange, at i sporten, så er det også nogle gange der, jeg kan slippe mine tanker fri, og at det er også der, jeg kan sende en bøn afsted til Gud.
at også midt i travlheden, måske også især, er også et tidspunkt, man kan finde hvilen i sin bøn, eller måske der er i sandheden, man mest i alt har brug for hvilen i sin travlhed. Så også for at slå et slag op for, at der er jo mange måder at kunne bruge tid på Gud og tro, at om det er i sporten, eller om det er i bønnen, eller om det er i mytologien, eller noget helt fjerde, så er der utrolig mange måder at gøre det på. Tusind tak for at snakke med jer. Det har været meget spændende og meget givende. Og jeg tænker helt sikkert, at der er noget, man kan tage med videre med herfra. Tænker, inden vi slutter af med samtalen her, så kunne jeg tænke mig at spørge, er der noget, som I godt kunne tænke jer, at vi skulle bede for? Så vil jeg nemlig gerne lige bede her, inden vi går videre i programmet. Hvis I har nogle ting. Det kan godt være, at der ikke er noget. Det er helt okay, hvis der ikke er noget. Men er der noget, vi skal bede for, så vil jeg gerne have det med i bønnen. Man kan altid bede om styrke, synes jeg. Det kan vi altid bruge et lille pift. Styrke, den vil vi tage med. Mod. Hænger det ikke lidt sammen? Det er jo to forskellige ord, kan man sige. Ja. Kan ikke bare tage mod, og så okay. Styrke og mod. Og ja, ikke fordi, at du skal have en ting med. Jeg tror de to. Ja, lad os bede for det. Og så kan man bede med, hvis man har lyst til det. Kære Gud, tak for, at vi kan sidde og snakke her om, hvad sport det har gavn, og hvad sport det kan fylde for os hver især. Jeg beder for, at vi alle sammen herinde må kunne finde styrke og kunne finde mod i alt, hvad der kan være svært i de svære tider. Beder for styrke og mod i vores hverdag og i vores sportsgrene, og beder for, at du bare må fylde os op af det. Ja. Ja, far, tak, at vi altid kan komme til dig, uanset hvilken vej vi går. Om det er den ene vej eller den anden vej, så kan vi altid vide, at man kan sende en bøn afsted til dig. Så tak for din altid tilstedeværelse. Amen. Så vil vi have 5 lovsange nu her, og der vil bandet komme op. Men inden vi gør det, så synes jeg, at vi skal give en stor hånd til dem, der er med her. Og tak for samtalen.